Wir hören ihn. Fucking piss, man! The fuck! Hej og velkommen til min kanal. I må undskylde mig, at min stemme er lidt mærkelig lige nu, men jeg er lidt sygmas, som man kalder det. I dag der skal vi prøve at spille noget Fortnite, for der er sygt mange, der har skrevet til mig, at jeg skal prøve at spille det. Og for at være helt ærlig, så er jeg fucking god til det, man. Jeg har spillet det råmeget. Så hvad hedder det? Jeg tænker bare, at vi skal hoppe direkte ind i en kamp, så jeg kan vise jer, hvordan fuck man får nogle kills i det fucking piss, man. Det kan da ikke være så fucking svært. Undskyld. Nå, men lige inden vi begynder, så husk, hvis I kan lide det, I ser, så abonner på knappen hernede, og tryk på den lille bit klok, der er, fordi den gør nemlig, at I får lov til at se mit video. Husk at give videoen et like op, hvis I ved YouTube, at I godt kan lide at se mit video, og så kan det være, der kommer lidt flere kigger, fordi jeg fucking ikke, der er ikke fucking nogen, der ser mit video mere, mand. Så nu skal jeg sidde og spille fucking Fortnite for jer, mand. Men lad os spille det fucking piss, mand. Nu gider jeg ikke vent mere. Hvad hedder det? Jeg tænker bare, at vi starter rimelig hårdt ud og bare lander nede ved Tilted Tower her, fordi er det der, alle de professionelle lander er, ved jeg, og derfor lander jeg der også. Så vi skal bare ramme Tilted der, og så er vi nemlig klar. Så vi hopper nu, og så skal vi bare nedad nu. Altså, jeg kan ikke rigtig forstå alt det hype, der er omkring Fortnite, fordi, prøv at høre, altså, der er ikke sådan en rigtig måde, man bliver bedre på, fordi enten er du født god, ligesom jeg er, eller så spiller du op til at være god. Der er ikke rigtig noget andet. Og hvis du er født god, så er du bare den bedste, ligesom jeg er. Nu skal vi bare lande her nede et sted, hvor der er en masse våben. I må lige undskylde, hvis det lagger i gang imellem, men det er fordi, at min computer, Henning, han har siddet og pillet med min computer og sådan noget, så det lagger lidt. Nu gælder det bare om at komme ind og få nogle våben. Hun har skyder lige herovre, kan jeg høre det lidt nøjeren. Hvad for den folk hen, mand? Er de bare smuttet, eller hvad? De er sikkert nøjere på, at de kunne se. Wow, spørger han er på, mand, så tør vi fandme ikke. Så de er bare tonset væk, de er. Og vi må videre. Fandt der cirklen her. Vi er midt i det cirklen, det er meget godt. Vi kunne godt bruge noget af det der shield der, det kunne vi godt bruge, men jeg ved ikke rigtig. Jeg kan ikke lige støtte på det. Er en, der er død her? Hvor fanden kom han fra, mand? Jeg stod kraftigt, men jeg var ved at tage en fucking sniper, mand. Så skal han sgu ikke komme, mand. Fucking idiot, mand. Finsas, mand. Hvad fanden er du gang i, mand? Kraftigt med idioter kom bagfra, der var sgu da hovedet ikke klar til, mand. Nå, okay, nu prøver vi lige en anden taktik, ikke at lande med Tilted, men så bare hoppe ud med det samme næsten. Så lige snart vi har chancen for det, så hopper vi bare ud og dykker ned. Du kan se, der er mange, der hopper her. Så skal vi bare hurtigt ned, og så bare få fat i en masse ting, så vi kan finde det her fucking game her, mand. Men anden en, der er landet hernede, så jeg har lidt nøje på lige nu. Nu så, der er en kiste heroppe. Yes, sir. Skal vi se, hvor det er. Og vi er heldigvis inde i cirklen, så det er meget godt. Så løber vi bare tættere ind mod cirklen, for du skal jo kraftigt vinde det her lortegame her, mand. Vi smider popcorn for, hvad hedder det, for den her tings, jeg har nu. Det kan godt være, at jeg smider noget, der måske ikke kigger så meget med, men det er fordi, at en taktik fra min side af, det er at smide, du ved, nogle ting nogle gange, og det er nok ikke noget, I forstår, det er kun noget, som profspillere, de forstår som mig, det jeg har gang i. Kan jeg høre en? Fucking piss, man! The fuck? Og nu med et problem, var det jo fordi, jeg havde vendt min hørebøffer forkert. Det er derfor, jeg ikke lige vandt lige før, fordi at jeg troede, han kom fra den anden side af, når han egentlig kom lige på mig. Så det er derfor. Men nu skal vi finde ud af, hvor vi hopper ned hen. Er I klar til, vi får et kill nu? Nu er jeg vendt bøfferne rigtigt, og så skal vi bare i gang med at snakke nogle mennesker nu, mand. Og der vidste vi lidt noget liv på. Åh, oh, der er en shield. Det er godt, det er godt, det er godt. Sådan der. Nu har vi nogle fint nok våben. Det er ikke de bedste, men de er fint nok, dem her. Du skal se, om vi er på vej ud af, vi løber bare lige hurtigt ud af, hvad hedder det, zonen. Bare lige, vi skal lige loot nogle ting herinde. Fuck håndvåben, man. Vi gider ikke at have sådan pistoler og sådan noget. Så nu fik vi også en sniper, det er meget godt. Det har vi ikke haft i det her game endnu. Så kan man bare lægge på lure og bare skyde løs, man kan på folk. Jeg er bare lige pro-trip, det er rigtig dårligt sted at være der lige nu, fordi du ved, man kan bare blive sniper op fra alle sider af. Så det er nok ikke skide godt at løbe rundt her, men nu gør jeg det bare fordi, at jeg vil kunne nakke dem hurtigt. Så. Er der en rot i fælden? Og for satan. For helvede, det er spændende det her, mand! Og for helvede, det er ikke godt det her. Der er to, der står og skyder på mig. Løb de af. For helvede, mand. Løb de væk, eller hvad? De små pussier. Hvad fanden i helvede, mand? Blev jeg skudt bagfra, eller hvad? Fordi der, ja, det kommer der ikke bagfra, mand. Jeg står kraftigt med lige i gang med noget, mand.
Det skal du sgu da ikke komme og skyde mig, mand, når jeg står i gang med at skyde ind, mand. Hvad fanden i helvede? Er det for noget pis, mand? I kræfter med det klart, mand. Jeg har nogensinde ved, at en fucking skyder, når de er sådan efter mig, mand. Jeg er så fucking gal lige nu, mand. Nu skal jeg fandme have. Jeg vil bare gerne vise jer, at jeg sagtens kan win, mand. Jeg har så mange wins på mit andet account, der er bare blevet bandet, da. Det er fucking irriterende, mand. Fordi jeg, ja, jeg kom lige til at snyde lidt, og så var det, hvad hedder det, computer... Patrick der, eller han havde ikke computer Patrick, han var Patrick. Men han skulle vise mig, at man godt kunne, uden at blive fucking bandet. Og det kan man ikke en skid, mand. Og for helvede, så skal vi hoppe nu. Vi skal hoppe nu for helvede. Det er bare fucking Patrick der. Ja, du kan godt gøre det der. Du kan godt bare lige, jeg skal lige vise dig noget. Og så ender med, fuck, at blive bandet, mand. Ikke engang en minut efter, mand. Fucking idiot, mand, han er. Men jeg tænker bare, okay, fedt nok. Og vi lever bare mod cirklen, fuck, om vi kan gå over til der lucky landing der. Eller hvad den hedder, det gider ikke til. Der skulle lige det mere her. Fik vi lige noget dynamit, det er sygt drengerøv dynamit, mand. Jeg ved ikke, om den er det, der er bedre. Nu tager jeg bare, så jeg har en popcorn her. Fordi det er meget godt at have i close combat, som det her. Når man er close i combat, så bare lige nakke en med sådan en popcorn. Det er det altid godt, det er. Nu skal vi passe på heroppe. Så får jeg hæmmet ud af rotter i farvandet. Så får jeg hæmmet det. Er I klar? For helvede, mand! Jeg må have kraftigt, men jeg har ramt ham 1000 gange, mand. Jeg kan sige, du er der midter på ham, mand. Hvorfor dør han ikke, mand? Kraftigt, men jeg har ikke ramt mand, ham. Jeg har ikke ramt ham, men jeg kan sige, du er der midter. Jeg vil ikke være på den fede jord, mand. For helvede, mand. Det er kraftigt, men nu er det sidste gang, mand. Det er det sidste runde, hvis jeg ikke fucking vinder det her for chicken dinner. Hvis jeg ikke får ikke chicken dinner, men hvis jeg ikke får en fucking win nu, I gør, så går jeg nok ikke engang for nogle fucking kills i det pisse her, mand. Men altså, nu skal jeg bare have en fucking win her, og så er det derhjemme. Ja, der er en del, der lander her, det er rigtig godt. Hvad fanden i helvede, mand? Jeg får ikke engang en chance for at få et våben, mand. Det gælder fandme ikke. Vi tager en rundt mere. Det er sidste gang der. Jeg fik ikke engang lov til fucking at få et våben, fordi at der er andre fucking idioter, der skulle op ind og tage min fucking ting, mand. Hvordan tager kraften med at snyde det der, mand? Vi går ind nu og et game, og så snakker vi fucking våben, og så vender vi ind i fucking game, mand! Nu giver jeg ikke mere på det pis! Jeg skal egentlig også lige passe lidt på med rum for højt, fordi at, som I kan se, det Flemming bor det andet, og hvad her, det... Hvad hedder hun, hvad fanden, jeg kan ikke engang huske, hvad hedder, hun bor andet andet der, så... Jeg sidder faktisk ude i gangen lige nu, og... Fordi der har fået lov til at sætte min computer op, fordi jeg spiller for meget computer, når den bare står, når det står inde ved mig selv, så jeg får at vide, at jeg skal stå herude, så jeg lige må ikke spille så mange timer om dagen. Jeg skal faktisk lige skrue lidt ned nok. Men nu skal vi bare vinde det her fucking piss, mand! Fuck er det hen, mand? Jeg skal bare tro, at I fucking skyder efter mig, mand. Jeg fik ham, mand! Fucking dø med dig. Jeg har ikke fucking noget liv nu. Kæft for vortevåben, man havde, mand. Overhovedet ikke det her værd. Jeg fik et fucking kill, mand. Det er det hele fucking værd, mand. I mindst, at jeg godt kan få fucking kills, mand. Jeg bare skal stå og sige, hey, Kat, for du får aldrig kills i Fortnite. Nå, hvad gør jeg ikke? Fik jeg ikke et fucking kill der, mand? Så lukker jeg små røvhuller, mand. Fik fucking kill, mand. Yes. Nu hænder jeg fucking blev nakket sidst, mand. Det laver ikke samme fejl igen. Vi har lejerbål her, vi har lejerbål her, mellem skov og træer. Fanden, er der nogen, der har lavet en fucking dør i det her hus her? Fanden, der har bygget et hus midt ude i vandet, det er kraftedme dumt, mand. Og den der båden, den er lige sejlet over. Kæft hvor dumt, mand. Sådan er man bygger pro, så man ordner det. Og det er til det tower eller her, eller hvad? Det er lidt nøje. Men det her er alle os professionelle, vi lander, hvis vi ved det, så der løber en lige derovre. For helvede, mand! Du gider kraftedme ikke det pisse her mere, mand. Du er kraftedme 26, der er kraftedme, mand. Fuld af det. Jeg har ikke ramt ham, mand. Det er kraftedme, mand. Prøv at høre, jeg gider ikke det fucking pisse her mere. Hvis I ser mere af det her Fortnite-pis-lort her, så må I give et like, fordi så ved jeg det mindst, at I fucking vil se det. Hvis I gider at se det, så må I fuck af, for jeg gider heller ikke spille det fucking pis-spil her mere. Men jeg håber, at I alligevel er nødt til at se med, og så ses vi en anden gang. Husk at subscribe, husk at trykke på klokken, husk at like, husk at skrive en kommentar, husk at gøre alt, hvad I fucking vil, mand. Hvis I elsker mig, så giv et like, eller... Jeg skal lige slappe af.
Tak fordi I så med. Hej.